De danske ungdomsuddannelser skal levere læring for livet i en foranderlig verden. Her har vi Benjamin. Han skal starte i gymnasiet, og han glæder sig. Benjamin er digitalt indfødt og har gennem hele folkeskolen benyttet både mobile enheder såvel som sin computer i undervisningsøjemed. Og så selvfølgelig også penalhus og blyant. Da Benjamin så klar første skoledag, er han ikke helt klar over, hvad han kan forvente sig. Han er usikker på, om han nu også har, hvad der skal til. Hvilke krav og forventninger møder han i den nye skole? I en organisation som et gymnasium er der 3 hovedinteressenter, som har indflydelse på undervisningens tilrettelæggelse. Ledelsen, lærerne og klasseværelset. Ledelsen skal sætte rammerne, herunder også formulere en IT-skolestrategi og retningslinjer for brug af IT i undervisningen, så læring understøttes og styrkes. Lærerne skal med deres faglige didaktiske målsætninger og pædagogiske indsigt udfylde disse rammer. Målet er, at de elever, som går ud af skolens port med huerne på hovedet, har IT-færdigheder, almen digital dannelse, vurderingskompetencer og studieforberedende kompetencer, som gør dem klar til den globaliserede verden, de videregående uddannelser og arbejdsmarkedet. At bringe elever fra valg til vurdering kræver en IT-skolestrategi.